alle sammen, her laver vi en video med Eddie. Vi spiller gamer, han optager. Jeg er trader. Er du deroppe? Et eller andet skyder mig. Oh my god, oh my god. Dun, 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 dun. Jeg har kun 1 HP tilbage, Eddie. Ja. Ja. Jeg er inde i den der tårn, men jeg er nede under tårnet. Wow. Så fucking døde jeg. Nå. Ja. Så kigger vi på Eddie, hvor den er. Til traderen, Eddie. Okay, vi kigger på Eddie. Var det ikke? Ups. Kunden? Jo ikke. Okay, nu mener jeg det ham der Shan. Han Shan mode. Han er den. Gå nu væk med dig. Hvad fanden? Så du det der skud? Nej. Stop nu. Oh my god. Ja, vi begynder igen i gamet. Ja, vent. Mormor, nogen er gang. Ja. Du har en shotgun. Hvor er du henne? Hvor? Hvad så, Eddie? Nå, det der. Der er også kommet med mig, Eddie. Er du her? Hvem? Hvor kan det? Hvem? Hvad hedder han? What? Are you fucking serious? Så døde jeg seriøst, mand. Hvad? Ja. Ses i næste episode.